You got that dance, you got that bongo drum, you got that whiskey cover, you got that gaze, you got those magic. Lad så folkens, ved du hvad? Jeg har Diablo selvfølgelig. Nej. Så, ved du hvad, jeg fik det i juli, og jeg har faktisk ikke rigtig spillet det, og fik det af min fætter, Diablo 3. Som I kan se, så har jeg lavet en mand, som, ja. Chat Hero. Monk? Nej, hvad? Jeg ved sgu ikke helt, hvem vi skal være, men lad os se, han er rimelig nice. Hunter, altså, ham skal vi sgu være. Han er rimelig nice. Nej, vi skal være male, for så bliver det mærkeligt. Nej, det skal han ikke hedde der. Okay. Vi kalder ham Miss MC. Hvor er? Det var lige mig, der lige tror, vi er forkert der, folkens. Jeg kan bare ikke kede så langt nok. Vi kan acceptere, fordi at, ja. Det var... fucking fedling, mand. Vi er en fed... bare lige for, at vi ikke skal have en masse problemer. Så tager vi altså easy. Ja. Og som sagt... Diablo er et Blizzard-spil, men det kan man ikke. Man kan ikke bedømme et spil på, hvem der har lavet det osv. Der er mange, der rigtig gerne vil bedømme det her spil, fordi det er... nej, det er Blizzard, der har lavet det. Det kan godt, det er mega mange penge at spille mig. Nej, det gør det ikke. Det er gratis, det her. Det ene spil, det tager penge for, det er World of Warcraft. Og så er jeg ikke godt spilleret, men jeg får lyst op igen om noget tid, så jeg også skal lave noget gameplays med det. Og vi hører selvfølgelig, eller ser videoen her, så vi skal lige have skruet lidt op, tror jeg. But the Skyfire is where the end begins. They say this must not be. I live to serve the spirits. So I go. There is none but me to answer the call. Åh, jamen nu simpelthen lige spillet, det er jo helt fantastisk så set. Ja, vi har bare alt for 30. Jeg kan godt lide det her egentlig, sådan lidt. Jeg kan godt lide indsigt dig selv, så. Ja, det er gift, ja, det er gift, det er fucking fedt. Ah, han bor så ikke. Ja, hold nu kæft, hold nu kæft. Der kommer ingen. Okay, det gør du så. Oh, 13 monsters. Oh, wow. Yeah. What the fuck is that? Whoa, what is it? What is it? What the fuck? Yeah, what? Yeah.
Ja! Ah, I come up. Ah, shit. Sorry. Ha, dumb machine. Ooh, ping, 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 ping. Ej, er det mit mand, at det kører sgu da slet ikke regne ud? Og net, hvordan fanden bruger jeg det? Talk with the element. Ja. Hold ikke. What the fuck? Ej, jeg gad godt have kort over det her nogle gange. Ingenting. Bare... Nothing. Jeg fik på... En fuck... Det er den yderste år! Og det er meget mystisk. En år! Hold nu kæft! Dumme svin, hold nu kæft. Hold nu kæft. Talk with the campaign. Men jeg gider ikke snakke med den campaign. Jeg ved ikke, hvad fanden han er. Ja, for helvede. Hvorfor kan han ikke løbe? Jeg kan ikke løbe. Hvorfor kan jeg ikke? Ha. Mhahaha. Mhahaha. Hvad er det der? Nå, det er sådan i hjørnet. Nibbi. Mit mana. Sorry, jeg kan se, at jeg kommer til at rykke lidt på mit kamera, åbenbart. Sådan der. Nu skulle jeg også gerne kunne se mit mana. Da! Men ikke mit liv. Det var træls. Dårl, fik. Du kan selv være rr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 
Nu skal jeg kan ikke gå her alene, det er jo ikke min. Det er ikke sjovt. Skal nogen med, der kan dø eller noget? Hallo. Bang, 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 bang. Det her, det er fandme nemt. Bang, bang, bang. Kæft, jeg er syg. Jeg har også sparket bare til en. Seriøst, er det det? De ser da søde ud, dem der. Kom her. Hej, min lille ven. Au. Du er så sød ud, nu er du fandme knap så syg i dine dumme ting. Ah! On it! Kryds. En trickle, jeg ved ikke engang, hvad fanden det er. Det var sådan en skype-folken. Ah! Gå nu væk! Tykke svin! Åh. En bog. You order! Dragging people through the streets today. Come in. Ja. Det var ikke dig, jeg ville ramme, men okay, ja. Det kan godt sige. Aha. Smad. Jeg fucking lige smadrede våben, mand. Det var heller ikke det, der var meningen. Diablo! Det har jeg da aldrig gættet. How sorry? Nej, det var meningen. Okay. Ah.
for hav. Hvad fanden er det? Nej, har han på? Fældig, jeg har han på. Men vand er også blevet lidt mere nice. Nu har jeg skjold også. Der, nu er jeg fed. Nu er jeg fandme nice. Det er jeg. Min mand, han er fandme nice nu. Det er han. Han er simpelthen så nice. Det er vanvittigt. Au! Sorry, mand. Jeg ville godt have ramt dig første gang, men jeg var nu flink. Og lige at lade prøve at se, om du overhovedet angreb mig, din lort. Ja, nu skal jeg bare finde nogle flere kædder, ikke? Jeg er ikke klar med sådan. Sådan der. Kræftet med lærte, mand. Nej! Gå nu væk! Dø, de dumme svin, dø! Ha! De døde. Ping. Ping. Hvorfor fanden er det ping i en træstup? Ja, okay da. Hvis der var det i virkeligheden, så er det fandme ude for hæv. Hup, noget mere træ. Det kan man ikke udvække. Bam! Fem ind. Bam! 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 Det bare... Spider! You unlock a new skill, little another. Gå nu væk! Hvem's mor? Vi har ingen fanden, vi snakker om. Dårligt. Jeg kan godt lide de der arme, der. Hvem's mor sover godt? Det er så sgu ikke helt. Nej, eller... Hvad fanden? Hvad fanden er det? Spilles nummer 2, mand. Krydsted blev sådan her. Ew! Edderkopper, det står bare skidder med edderkopper. Det er nice. Nu kan jeg så bare ikke skyde, eller hvad? Det skal jeg egentlig ikke ringe godt endnu. Bare ved med at kaste det op. Det er det, kan man sige. Altså, de må godt lige være i live lidt. Jeg har bare edderkopper på min side. Fuck, de smager meget. Jeg er sgu lidt i tvivl om, hvad jeg skal. Det er også lige godt. Nu går jeg bare tilbage, og så ser jeg efter, hvad de siger, de der klamphugere. Burde jeg have fundet den her map nu, eller sådan noget? Jeg går lige hen og kigger for en ekstra skud. Du er ikke min type, din dumme mand. Han bliver flænset totalt, mand. Fuck det. Der. Jeg har det samme for fanden, da. Du fader varm og ellers gas. Det er 500 og tungt glas. Sådan.
The falling star killed the walking in the old ruin. Nej, det er heroppe så. Fordi det er inde i den gamle ruin. Hvor fanden er den henne? Ja, det må være et eller andet sted her, fordi så... Det er ikke den der. Nej, det er Mystery Quartz. Det tror jeg ikke. Nej, det kan ikke være. Det kan ikke være den, fordi det så være lidt mærkeligt, synes jeg. Men så på en anden måde ikke, fordi... Det kan ske... Der er så meget, der kan ske i Diablo-ene, og det er der også i World of Warcraft, eller andet, eller deres spil. Jeg kan godt lide, at han bare render rundt med en knife. Ah! Shit. Klam arm, mand. Inde i den gamle ruin, og den er hvor? Det er flægt dem. Jeg er ikke skudt. Jaaaah, det er nice det der. Skal lige se efter, hvad det er for nogle handsker, de bedre? Nej, de er ikke bedre. checkpoint, mand. Fuck! Altså, rent faktisk kan jeg bedre lige det giftpil, man kan skyde med, så... Vi skal lige over her, hvad jeg skal. Den er offer. Ja, 5 røgn og holdbar ruin. For helvede, det var gode de så. Det er jo det samme lort. Jeg skal selv nødt til at skifte det der skill om, mand. Jeg kan fandme da ikke leve med dem. Den kan jeg godt nok ikke, det kan jeg godt nok ikke tage. De pil her, de er meget, meget bedre. Okay, måske ikke lige her, men... Ja, yeah, de gamle ruiner. Nej, hvad fanden er det? Nå, skal jeg aflede. Der er man bare lige syg der. Skal vi det? Skal vi nu og det? Altså, jeg tror sgu lige, at jeg vil sælge lidt af mine ting her. Fordi det er sådan lidt... Det er lidt noget lort under dem. Prøv lige at gå herover og kigge efter, hvor fanden... Der må sgu da være en sælger et eller andet sted. Okay, jeg kunne også bare kigge på den her. Jeg tror, der er en sælger her. Jeg tror, der er ham, der er en fødler, der. Det er der. Sælg. Jeg er syg. Den vil jeg sgu da gerne have der. Jeg aner ikke, hvad det er. Okay. Skulderplader! Han er syg i dag. Fuck, man er nice. For helvede da. Oh fuck. Hehe, jeg aner ikke, hvad jeg lige gjorde. Nå. Jamen, uanset hvad fanden jeg lavede, så er jeg glad for det. Jeg er så ind i selv, ikke? Fordi der er jo noget, jeg stadig har. Ja, det kan godt være, at jeg kun kan sælge for en krog, men jeg fandme har ikke noget at bruge til, hvad jeg til, ikke? Ja, hold nu kæft. Jeg skulle bare have solgt din bøsse. Nej, så der, ja. Ja, hold nu kæft. Det var alt for den her gang, i hvert fald herfra. Så
Ja. Jeg vil gerne have jeres mening i kommentaren. Her kan I så se vores fine mand, der står og ryster. Jeg tror, han fejler et eller noget. Witch dude. Han er eddermame, hvor nok fed, men tak for at sætte med, og ja, som sagt, skriv ned i beskrivelsen, hvad I synes, om der skal komme flere, eller om det er bare det. Jeg vil rigtig gerne have, at I liker videoen, fordi at det er min første gameplay med det, og selvfølgelig, skærmen passede ikke perfekt til det her stamme, men jeg gjorde mit bedst for at få den til det. Så der er ikke så rigtig så meget andet at sige end, ja. Håber I nød videoen, og husk at subscribe til min YouTube channel, hvis I elsker god dansk gameplay, især med Diablo. Vi snakkes YouTube.